Okay, hej. I dag vil jeg gerne vise min splatterpistol. Min store splatterpistol. Og jeg vil så vise, hvad den kan trække. Så tager jeg den her tilbage. Så gør jeg sådan der. Og så når man skal skyde, så når man bare trykker sådan der, så rører der en kugle ud. Men så har jeg ikke kugle. Jeg har desværre ikke kugler i dag, fordi jeg glemte at købe. Det her. Jeg skal prøve. Det er 50 cent. Okay. Så det er det her, man skal, det er den her. Og hvis jeg får, nu er det en konkurrence, ikke? Men hvis I liker den her video og skriver gode kommentarer, ikke? Så vil jeg vise, så vil jeg lave nogle rigtig gode kommentarer og like videoen. Så vil jeg ved med, jeg vil stige den her splatter, en af dem, og jeg vælger selv dem, der vil give mig den bedste kommentarer, eller ja, kommentarer. Så jeg har ikke mere at sige. Hej.